Løgsovs alle sammen. Det er mig igen. Fuck, jeg lægger lige på lille skærm. Sådan. Mig igen. Halløj. Mig igen. Bum. I dag skal vi spille på den her DGS. Jeg skal lige se. Der var en. Jeg skal lige til. Jeg er Rick. Det er en af mine subscribers. Spurgte jeg vil skærme med. Det gider jeg ikke lige nu. Jeg skal lige hurtigt ind og se, hvor meget den video. Nej, den er ikke blevet bygget i. Lige her. Sådan. Og jeg skal have den her, og jeg er team in. Wow. Team info. Ja. Ikke helt. Så han min. Måske om lige. Måske jeg. Rick. Ding, ding. Han vil gerne nemlig have at vide, hvornår jeg recorder. Og det gør jeg nu! Jeg recorder nu! Jeg har lige fået en kill, eller sådan en 7 kills med det her ninja op i det der tårn. Ja. Hvis jeg lige kunne nakke ham her, så ville det være helt perfekt, så missede han lige sit fængselløse. Han spurgte lige om han måtte være med os. Ej, det er ham der Jens Sørensen. Nej. Skal lige. Ja, det måske kan det være, at han kommer med. Lige nu har jeg ikke lige tid til at streame til måske næste video. What the fuck, mand. Jeg går lige herud. Den er ikke engang blevet uploadet nu. Kæft, det tager 100 år. Det tager åbenbart mega lang tid nu. Okay, jeg lægger lidt mere, synes jeg. Jeg plejer at gøre. Jeg ønsker helt vildt gerne meget at blive rank YouTuber. What? Han havde hates? Ej, jeg havde et kæt, mand. Det skader så meget. Når folk har det. Okay. Så prøver vi Spider-Man! Jeg har aldrig rigtig kunnet finde ud af det. Jeg bruger det. Bum bum bum. Vi fik i det mindste et kill med det. Så går der lige et halvt minut. Hop. Jeg skal ikke se, så meget spørge om jeg kan få rank YouTuber. Der kunne jeg godt have brugt mit spilvæv. Det er nok bedst så. Wow, der er faktisk en bagved os. Der havde jeg sgu ikke lige set. Men nu dør han. Kan bare lade være med at forstyrre mig. Det var han ikke. Undskyld, jeg ikke lige holder med. Jeg tror han er flugt. Ellers er det ham der. Wow! Det var nok ham. Så må det være lige så ud af PvP med Math. Jeg skal sgu hjælpe ham, mand. Han skal fandme ikke dø. Wow. Okay. Det der ved jeg. Du dræbte mig, min ven. Ej, det får lige meget. Vi tager buskytten. Vi skal op i tårnet der, op i tårnet der, op i tårnet. Løb, sprinter, kom nu. Jeg vil overveje at lave survival game videoer. Det bliver nok inden for Hive eller MCSG. Wow, den havde jeg sgu ikke lige set komme. Nu er jeg sgu også ved at være træt af folk, der forstyrrer mig her. Mand, for satan. Han har åbenbart lige købt, det hedder, Eldan. MSG, eller Raisa. Jeg. Rick. Det er så længe siden jeg sidst har set ham online. Hey, kom. Ja. Hej da. Jeg lægger lidt meget, og håber bare helt vildt gerne meget, at Math eller en af de andre, de kommer med i, de vil være med i min næste video. Men det skulle jeg aldrig gjort. Nej, Thijs Gamerboy.
vi er så færdige, mand. Vild combo! GG! Yeah, mand. Yes, mand. Jo. Skulle lige tage en omkamp. Kom så. Yeah. Kamp. Men jeg har sådan en lille form for hul, så når jeg sidder på min tastatur, så sidder jeg lige bunden af mit håndled og lige og rører der. Det er fedt nok, vi lige vandt over ham. Vi kan gøre det igen. Okay. Nu kan du... Den her vinder vi ikke, det kan jeg lige så godt bare sige. Du kunne få dem ned i lavaen, ville det være perfekt. Ja, det gjorde vi også. Så det jeg skader nemlig ret meget. Ja. Nej! For helvede! GG! Nå, han købte åbenbart premium. Tillykke til dig, Jesus. Ja, en eller anden en, der gider. De fleste af dem er han på team med. Nærmest alle de mods, der har det, dem er vi nærmest på team med. Romvig! Kom så! Kom så, min ven! Ja! Yeah. Du er en god dreng. Nå, du gider ikke. Kom nu! Tony Maras. Ja, kom nu! Du er på YouTube. Bullerkage. Bullerkage. Jesus. Kom så, Jesus. Nå, nu er vi bullerkage måske. Ja, det er han vel, sgu. Okay, jeg er ikke sikker på, at vi vinder den, men vi kan da altid prøve. Ej, men jeg tror sgu stadig, at min video den står og uploader. Nu gælder... han lægger det lidt. Han lægger sgu da meget. Ja, GG. Du rammer ikke engang. Han hackede nok. Ja. Thijs, kom så. Thijs Gamerboy. Men det kan være, at jeg lige hurtigt skal kigge. Nej, den er stadig ikke færdig med at optage. Eller færdig med at... Så. Der ramte mig sgu lige lidt. Pis, altså. GG. Okay, vi tager den sidste kamp mod ham her, Thijs. Aller sidste gang. Madler, han hygger sig nok med at bande folk. Mads filmer. Fedest. Jeg er med på en af Mads videoer. Og han er med på en af mine. Ja, der ses perfekt. Jeg siger bare hej til YouTube. Jeg vil ikke i lavaen. Jeg skal helt gerne brænde op. Ja, GG. Hejsa. Tillykke. Skal vi sgu bare det? Ja, Jesus, det kom, mand. Kom så. Ja, jeg er lige her. Kom så. Jesus, for helvede, mand. Her, kom nu. Nok den første en som premium. Ja, godt. Du er på YouTube. 8 minutter har vi optaget. Ej. En barn. Okay, vi taber nok. Han er vist lidt... Nå, ham der Emilio, så han er blevet andre nu. Ja, vi er så færdige. Wow. Godt, vi ikke ramte den der ild. Ej, jeg har ikke tid til at skrive hej. Velkommen til ham der. Okay. Nu vender vi om, og så tager vi ham. Vi har ikke flere sub, så det er bare at tage kampen op. Og så håber vi vinder. Ja, GG! Ja, skål lige velkommen. Woo, mand! Okay, vi kan godt lige tage en lille... Nej, det gider han sgu ikke. Sidste 1v1, og så slutter vi af. Romvig, kom så. God dreng. Kom nu for helvede. Ja, Anna, kom nu.
Fuck, mand, kom nu. Jeg skal bare have en eller anden. Jeg er fucking ligeglad med hvem. Jeg skal bare have en eller anden. HKF Bulk. Kom her, kom her. Jeg kan HKF Bulk. Kom her. Okay, lad os tage en omkamp der. 10 minutter. Okay, det er lige meget. Nu tager vi det der kit. Så går vi herover. Bum, bum, bum. Ja, jeg siger vel. Tak fordi I gad se med. Ses i næste video. Hej.